god aften og velkommen til onsdags foredrag. I aften der har jeg fornøjelsen af at kunne byde velkommen til Christine Taylor, tak. Som udover at være en rigtig god ven af huset af historiker. Hun skal fortælle os noget om snapsting. Det oprindelige snapsting. Hvad var det egentlig for noget? Og hvad for en betydning havde det for byen og dens borgere? Og så er der selvfølgelig også dertil flere anekdoter, små historier osv. Så vil jeg også lige sige, at vi i aften har besøg af Kulturkanalen, som er en lokal tv-station. Kulturkanal, som den jo hedder, som bliver vist i Midtvest Jylland. Det er ikke TV2, men man kan tage det alle sammen. Og dem af jer, som er internetbrugere, der vil I kunne gå ind på det, der hedder kultur-kanalen.dk, og så vil I kunne se, hvornår at det er på programmet. Om et par ugers tid, formentlig. Aftenen den forløber sådan, som vi plejer, når vi onsdagsforedrag. Først så har vi første afdeling, så vil der være en kaffepause på et kvarters tid, hvor at man kan få en kop kaffe og et stykke chokolade for en tier. Og så fortsætter vi så med anden afdeling. Men Kirstine, jeg vil overlade ordet til dig. Tak. Og skrue lidt ned for lyset. Ja. Sådan der. Ja, jamen tak for den fine velkomst, Dan. Hej alle sammen. Jeg hedder Christine Taylor. Jeg er til daglig gymnasielærer i Silkeborg. Men jeg har også lidt en blød plet i Viborg. Jeg kommer oprindeligt herfra, og lokalhistorien her, den har altid interesseret mig rigtig meget. Så jeg er vældig glad for at få lov til at stå her i aften, og forhåbentlig er I også glad for at komme til at høre det. Jeg glæder mig i hvert fald. Og vi skal snakke om snapstinget. Og det er jo sådan lige lidt i anledning af, at det har fået sådan en renaissance her de seneste par år med snapstingsfestivalen. Der hvor vi før i tiden havde bare hærvejsmarch og byfest, nu er det så blevet snapstingsfestival. Og hvorfor er det så det? Jamen, det er fordi byen har meget unikt faktisk for Danmark en helt særlig historie omkring det her snapsting. Og hvad er det så? Det skal vi snakke lidt om. Og skal jeg lige prøve teknikken her? Yes. Vi starter lige her i litteraturen. Sten Stensen Blicher, en kendt digter fra egnen, han har en skildring af snapstinget, som går som følger. Den fremmede, som i hine åringer besøgte Viborg under snapstingstiden, måtte tro, at den skyldne alder atter havde fornyet sig. Der var et liv, en færdsel, en tummel og en pragt, som ellers kun Europas folkerigeste steder opvise. Når hjertet er for blodet, synes denne by at være for landets penge. De strømmede uophørligt til og fra. Alle landevejene omkring Viborg vrimlede af kørende, ridende, gående. Og jeg forundrede mig over, hvor den lille by kunne rumme så stor en mængde. Et hver hus var fuldt. Det er jo noget af en beskrivelse for sådan en lille provinsby som Viborg. Det kan man altså læse mere om i 14 dage i Jylland, hvis man skulle have lyst til det. Men den er faktisk meget rammende. Godt nok er den her fra 1836, og snapstinget lige præcis i 1836 var nok ikke så prangende, som den er her. Men i tidligere tider, der har det her været en meget rammende beskrivelse. Men først og fremmest, hvad er det her ting egentlig? Jo, vi har ordet ting. Og hvad er ting så? Det er et lovsted, hvor rettergangene de bliver gennemgået. Man kan sige det sådan. Der er sager, der bliver anlagt, sager, der bliver afgjort. Det er også her, der er omslag. Det vil sige, at skøder bliver givet videre, terminer bliver betalt, gæld bliver inddraget. Og det er det, som et ting det skal. De her ting, de har så været sådan meget lokalt funderet. Viborg havde jo så et landsting, som man sikkert godt ved, som var sådan en slags højeste ting, hvis man kan sige det. Sådan
Et højeste ting, det skal forstås i den forstand, at vi havde også noget, der hedder før i tiden med kommunerne. Før kommunerne kom, der var landet inddelt i de herreder, og også birk. Så vi havde birketingene, vi havde herredstingene. Og ting, sager, der ikke kunne blive afgjort her, de kom jo så videre, appelleret, om man så må sige, til landstinget. Og det foregik jo så naturligt nok nede på tingpladsen foran domkirken. Og så op på Nytorv, det var så her, det tilstødende marked, det lå. For der følger jo et marked med, når der er ting i byen. Men hvad er så et snap? Ja, hvad er det? Mange af de tænker måske på at drikke en snaps. Kan vide, kom folk her for at drikke sig fulde? Var det middelalderens Roskilde Festival? Ja og nej. De kom helt sikkert for at drikke sig fulde, men det har ikke noget med at drikke en snaps at gøre. Snaps har formentlig eksisteret i mange hundrede år, men betegnelsen snaps er meget yngre end snapstinget. Så der kan vi altså ikke hente vores svar. Der er også nogle spekulationer i, jeg skulle måske også understrege, at man ved ikke med sikkerhed, hvad det her snaps det består for. Men der er forskellige spekulationer, og den, som jeg måske selv tror er den mest holdbare, det er, at det er en forkortelse for den latinske betegnelse Seesio Novi Anni Prima, altså det første ting i det nye år. Fordi oprindeligt så lå det i januar, lige efter Hellig Tre Konger, så det har jo været i det nye år. Men ordet snap, det kan jo også godt få folk til at tænke på det gamle ord for rask eller hurtig. Og i den forstand kan man måske tolke det sådan, at de mindre ting, herredstingene, birketingene, de skulle afholdes hurtigt, så man kunne nå at få sagerne videre til snapstinget, inden Hellig Tre Konger. Så de to sidste her hænger lidt sammen, men som sagt, men der er altså ikke nogen, der ved det med sikkerhed. Det står ikke nogen steder. Det er bare et ord, der ligesom, vi støder på det, når vi går i gang med at kigge på kilderne, og så kan man jo så gisne om, hvad det er. Men ja, som jeg sagde, så lå det oprindeligt her i januar i 1671. Der blev det godt nok flyttet til den 11. marts, og i 1786, der blev det flyttet igen til den 11. juni. Og så blev det egentlig liggende der og varede 14 dage frem. Og grunden til, at man gjorde det, det var egentlig, fordi alle de andre omklædsterminer på landsplan, de også lå her. Og man kender vist også godt det der med den 11. juni og fandens fødselsdag. Det skal man finde her. Det er her, gælden den bliver inddraget. Og det tager så hele 14 dage, så der er rig mulighed for at inddrage sin gæld og måske optage en ny, købe et hus, noget jord, drikke sig fuld, finde en kæreste og hvad man ellers gør på sådan et ting. Men grunden til, at man heller ikke rigtig ved, hvad det er, det er altså fordi, at kildematerialet, de historiske kilder omkring det her, er meget sparsomt. Der kan være flere årsager til, at det er sparsomt. Det har antageligt noget at gøre med byens store brand, 1726, hvor en masse arkivmateriale gik tabt. Men en anden mulighed er også, at det har noget at gøre med, at snapstinget, det har simpelthen været sådan en ting i folkemunde. Alle vidste, hvad snapstinget var, så hvorfor skrive det ned? Det er der ingen grund til, alle ved, hvad det er. Og så skal jeg lige vise jer et eksempel, fordi det mest udførlige, ja, vi får den her. Den mest udførlige, vi har, der har vi Viborg i 1500-tallet. Den mest udførlige beretning, vi har om snapstinget, er fra 1946, skrevet af Hugo Mathisen. Og dengang, der bedrev man altså historie på en lidt anden måde, end man gør i dag. Han skriver følgende. Hvor er det skade, at kilderne til selve snapstingsmarkedet og dets folkeliv flyder så sparsomt? Udråbstegn. Stærkt og farverigt har det uden tvivl udfoldet sig som blomst af en frodig og pragtfuld periode, men vi ved kun så lidt, og de mager og små træk, tiden har skånet lys og kun spredt som svage prose i mørket. Altså, det er jo lige før, man læser blikker igen, ikke? Men det var altså sådan, man bedrev historie før i tiden. Men ikke desto mindre har Hugo Mathisen ret. Kildematerialet er virkelig sparsomt. Men som han også skriver, så har det formentlig været meget, meget farverigt. Og de få kilder, vi så har, de bekræfter i hvert fald de her antagelser. For de kilder, der så er, de beskæftiger sig med usædvanlige sager, fordi dem vil man jo gerne dokumentere, fordi det er jo ikke noget, alle ved, så det må vi hellere skrive ned. Og usædvanlige sager, hvad er det? Ja, det er som oftest lovbrud. Fordi når folk de gør noget, de ikke må, så synes andre som regel, at det er vældig spændende. Men det, der er det interessante ved den her måde at gå til kilderne på, det er, at om vi kigger på det ualmindelige, så kan vi også sige noget om det almindelige.
For det står jo i skarp kontrast til det ualmindelige. Og hvad er så det almindelige, og hvor finder vi egentlig snapstinget hen? Jamen det gør vi, når det sådan er nævnt i bisætning, og det er for eksempel i lovbøger, tingbøger, hvor man sådan kan se, om der er et skøde, der er overgået fra en adelsfamilie til en anden, så fremgår det af en tingbog, hvor det er sket. Jamen det er så sket på snapstinget. Det kan også være i aviser, hvor man annoncerer om for eksempel tidspunktet. Den Viborg samler, så den fortløberne for Folkebladet, de annoncerede tit om, hvornår snapstinget det er. Der var også handlende, der indrykkede annoncer og sagde, at jeg står i den og den stand, jeg har de og de varer, kom og køb. Så farverigt har det bestemt været. Og hvorfor har jeg så vist jer det her Viborg i 1500-tallet? Det er fordi i 1500-tallet og frem efter det her, snapstinget har sin storhedstid. Og ved jeg ikke, om I kan sådan tyde, hvad det er, men det hernede, det er altså søerne. Søerne, siger jeg, der er jo bare en flod. Og det her, det er Asmild Kloster over på den anden side søen. Det er fordi, oprindeligt var der faktisk to søer, men da Borgvold blev lavet i starten af 1300-tallet, og der skulle være en voldgrav, så opdæmmede man Søndersø ned ved Søndermølle, og det gjorde altså, at vandstanden steg, og så havde vi en sø, som faktisk ret sent først fik den dæmning over, der er i dag. Domkirken, den har vi her, og så har vi Søndersovns Kirke herovre på den anden side, helt ensom. Og så har vi så tingpladsen her foran, og Nytorv heroppe, helt ensomt og sparsomt. Og ellers så har byen altså været sådan rimelig begrænset til egentlig, hvad vi kender som centrum i dag. Men selvom den måske er lille, så har den altså været temmelig livlig. Alene inden for bymurene her kunne man finde mellem 12 og 14 sognekirker. Så mange er der måske ikke helt behov for i dag, men det var der dengang. Snapstingets udvikling, det skal jo se i sammenhæng med Viborgs historie helt generelt. Og for os, der er viborgensere, så ved vi også godt, at Viborg er en vigtig by. Viborg har en lang historie. Viborg var kongeby. Så derfor så havde Viborg selvfølgelig også et snapsting. Byens position som vigtig kongeby, som snapstingsby, som tingby, som domkirkeby, den går tilbage til sådan omkring år 1150, hvor vi i hvert fald har dokumenteret, at byen har fået købstadsprivilegier. Købstadsprivilegier, det vil sige, at man har lov til at handle, fordi det var altså ikke noget, der var en selvfølge dengang. Så her, der måtte foregå et marked. De er givet man ved i kilderne, at de er fra omkring 1150, men de er muligvis givet tidligere. Så var det jo kongebyen. Frem til Enevælden, så var det her på Stænderpladsen foran domkirken. Der, at kongerne de lod sig hylde af adelen. Og hvorfor gjorde de nu det? De var jo konger. Ja, før Enevælden, der var det som sådan ikke en selvfølge, at kongen var konge. De skulle have en politisk opbakning. Og det fik de rundt omkring i landet på tingpladserne. Og Viborg var jo så centrum for Nørrejylland, så her kom hele adelen fra Nørrejylland og skulle hylde kongen, både for at vise loyalitet, men også for at kongen kunne sikre sin status. Så det foregik også i Viborg. Så er Viborg jo som bekendt en domkirkeby. Det har den også været siden 1100-tallet, hvor Svend Estridsen, der dengang var landets konge, han udpegede byen som bispedømme. Og alle de her ting til sammen, det gør jo så, at Viborg har været en meget vigtig handelsby. Men, som jeg sagde, så havde den sin storhedstid i 1500-tallet og fremad 1500-1600-tallet. Det er her, hvor tinget for alvor trækker mange mennesker til byen. Og tinget, snapstinget, bliver en meget vigtig indtægtskilde, både for byen, men også for borgerne. For folk, de kommer fra nær og fjern, de skal have afgjort deres pengesager, retslige anliggender. Og så har vi de her mageskifter, overdragelserne af skøderne for adelen og borgerskabet. De handlende, de kommer for at sælge deres varer, for når der er mange mennesker, så er der også mange aftager, så der kommer selvfølgelig nogen at sælge. Og de kommer jo også for at være en del af myldret. Der er sikkert nogle gamle venner, man skal møde. Og som jeg sagde før, det var også et meget oplagt sted, specielt for adelen at finde en potentiel forlovelse.
Og så kommer der jo alle de her krammer også. Og handlen, den foregik hovedsageligt op på Nytorv. Det var sådan her, de store steder var. Og så ned i Nytorv Gyde og ned i Mogens Gade. Og de handlende kom fra det meste af Jylland. Men man ved også, at der er i hvert fald dokumenteret, at folk de kom så langt væk som fra Rendsborg i Nordtyskland, som jo egentlig strengt taget dengang hørte til Danmark. Og man har også dokumentation for, at der har været specielt hollændere, englændere og også en hel del italienere. De er sådan meget dem, der er de optrædende. Det er de der spraglede personligheder, der også følger med på sådan nogle markeder. Og det er også dem, der kommer med de her lidt ekstravagante varer, måske nogle anderledes varer, man ikke har set før. Det kunne være, at der var nogen, der havde murmeldyr med og sådan noget. Det var oftest at finde på sådan nogle markeder. Og i ugerne omkring markedet her, der steg befolkningstallet ret markant. Næsten måske kunne man næsten finde helt op til det dobbelte, simpelthen fordi der kom så mange mennesker. Så det har været meget markant stigning, og det har selvfølgelig været meget vigtigt for økonomien. Der kom også mange jøder, og jøderne de hørte dengang under den betegnelse, som jeg kaldte de fremmede. De var ikke så glade for jøderne. Det har man ikke lyst til at indrømme i dag, men sådan var det altså. Mange af jøderne de kom fra Fredericia, fordi Fredericia det var blevet en fristad, hvor de frit kunne få lov til at handle. Og mange af de her jøder de handlede i sådan nogle, det vi kalder for galanterivarer. Det var juveler, det var smykker, det var kaffe, det var røgelse, chokolade, te. Sådan de her lidt mystiske varer, som man ikke så i det daglige. Det var måske også lidt med til at bidrage til, at man havde den her opfattelse af jøderne som de fremmede. Men lige præcis i markedssammenhæng var de altså også meget populære, fordi de var spændende. De havde jo alle de her ting. Og derfor så blev snapstinget jo også sådan lidt sådan årets højdepunkt, fordi hvad sker der i år? Og foruden byens andre handlende, altså vores håndværkerlavne, det er jo at sige skomager, hattemager, gørtler, bøssemager og hvad vi ellers har, så kommer der boghandlere. Der kommer rigtig mange boghandlere fra Aalborg, faktisk. Vinhandlerne kom også. Parykmagerne, som vi skal se lige om lidt. Og så kommer der en masse mirakeldoktorer, der kunne give kurer for alt muligt. Var du tunghør, så kunne du blive kureret. Var du blind, kunne du blive kureret. Haltede du, kunne du også blive kureret. Du kunne få plomberet dine tænder. Du kunne sikkert også slippe af med din svigermor. Der var masser af muligheder for, men der blev samtidig også advaret kraftigt mod de her. Det var sjældent, man så den samme komme 2 år i træk. Mærkeligt nok. Men for at handle på snapstinget, så skulle man have tilladelse. Sådan en her. Og man skulle være i besiddelse af det, vi kalder et rejsepas. Og i 1775 så blev det faktisk direkte forbudt at handle, medmindre man havde en særlig tilladelse. Hvad står der her? Det er et rejsepas fra 1791, der tilhører en parykmager fra Randers, som gerne vil til snapstinget og sælge sine parykker. Så han har fået tildelt det her rejsepas. Og der står, at han vil til Viborg og sælge sine parykker næstkommende, hvor der holdes marked. Og han vil forhandle med sine varer. Og det må han så godt ud fra den følgende forordning af 13. februar 1775, altså det vil sige den lov, der blev vedtaget om, at man skulle have det her. Så det er meddelt, at han som den, der i kraft af sin borgerskabsbrev foretage denne markedsrejse, må ubehindret passere med bemeldte sine havende varer, dog uden at afvige fra rette landevej igennem Hammershøj. Det vil sige, når man skal, Hammershøj, det står ret tydeligt her, når man skal fra Randers til Snapstinget i Viborg, så må man kun tage den lige vej over Hammershøj. Gør man ikke det, er der nogen udenom svinggerninger der, så kan man godt tage hjem igen, for så bliver rejsepasset inddraget. Derudover så skal han også straks, når han kommer hjem til Randers, aflevere det tilbage, og han må i øvrigt overhovedet ikke under nogen omstændigheder foretage nogen som helst form for handel, mens han rejser. Med andre ord, der var virkelig strenge regler for, hvem vil vi have inden for dørene, hvem vil vi ikke have inden for dørene.
det skal lige siges, at bare fordi der var en lov om det, så betød det jo altså ikke, at alle havde en tilladelse. Du kunne sagtens finde markedskrammer og lignende uden tilladelser. Men det er alligevel interessant, at man har tænkt, der har været et behov for at lovgive om det her. Og man må sige, en af de sådan bærende årsager for det her, det er jo for at beskytte byens lokale, lokale håndværk og lav. Så hvis der nu var en masse parrykmager i Viborg, så ville man jo nok helst ikke have, at der kom nogen udenbys fra og solgte deres parrykker billigere. For hvad så med dem, der bor i Viborg? Nu var der ikke så mange parrykmager i Viborg, så lige her, der gjorde det ikke så meget. Thomas Lygte, han måtte gerne sælge sine parrykker. Men der er andre sager, hvor at, det ikke gik helt så godt. Der var en stakkels skomager fra Christiansfeldt. Grosser hed han, og han ville gerne til Viborg og sælge sine sko. Så han havde købt sig et rejsepas. Han kom til Viborg. Han betalte sine stadepenge. Han havde endda på forhånd annonceret i avisen. Den Viborg samler findes det. Jeg har så og så mange sko. Jeg har så og så mange støvler. I kan finde mig i stand 4 i Nytorvets gyde. Så han, man skulle jo tro, at han var godt forberedt. Men nej, så det gik desværre ikke så godt. For da han så kom i 1779 og mødte op og betalte sine stadepenge, som han skulle, og var på vej hjem til sit logi, så måtte han se sig forulempet og frarøvet alle sine varer af et par bøller, som senere viste sig betalt af byens skomagerlag. Ja, det var ikke så godt, og han skrev senere et klagebrev, hvor han faktisk meget malende skriver om, hvordan de smed det ned i rendestenen, der på det tidspunkt var fyldt med lort, så han kunne altså ikke rigtig bruge de der varer til så meget. Så hvorfor skete det nu, når han nu havde den her tilladelse? I øvrigt så fik han heller ingen kompensation, selvom han klagede til borgmesteren, så noget tyder på, at enten så er borgmesteren blevet bestukket af skomagerlaget, eller også så er borgmesteren tænkt, ja, det er sgu da godt nok. Vi gider da ikke have sådan her en hut heroppe. Der er flere ting i det. Som jeg sagde før, så handler det lidt om at beskytte egne interesser. Hvis man kigger på de handlende, der helt generelt kommer på markedet, så er det påfaldende, at de varer, ligesom Thomas Lygte her, de varer, de sælger, det er ikke en vare, som der bliver produceret i byen. Det vil sige, det er ikke nogen lav, der er organiseret i byen. Lige bortset fra de her skomager. Der er masser af skomager i Viborg, så de vil helst ikke have, at der kommer nogen udenbys fra. Derfor så mener de egentlig også selv, at de var i deres gode ret til at gøre noget ved udefrakommende konkurrence, som man kaldte det. Fordi det havde været gammel skik. Det har man altid gjort. Så det var der sådan set ikke noget galt i. Den anden ting, det er, at Christiansfeldt, det var i 1779, der Christiansfeldt er oprettet sådan omkring 1770, og havde fået sådan lidt frihjul. De var blandt andet blevet frataget eller fritaget for beskatning på handel, fordi de ligesom skulle udbrede deres varer hernede. Så der har formentlig også været en eller anden form for modvilje imod folk derfra på forhånd, fordi en ting er, at de får bedre vilkår nede ved dem selv, men hvorfor sådan skal de komme herop og tage vores markedspladser fra os? Man må også antage, at de har fundet en eller anden form for kompromis i den her sag, fordi ham grosserer her, han var altså at finde fast på tinget hvert år de næste 40 år, uden han blev forulempet, så de må være nået frem til en eller anden løsning, men den har man desværre ikke nogen dokumentation for. Det er en ren og skær indtagelse. Ja, skal vi snakke lidt om tingets funktion her, fordi det var jo adelens ting. Og når adelen skulle til snapsting, så skulle de sørme til snapsting. Det var sådan, at når adelen de mødtes på tinget for at have de her politiske diskussioner, det var egentlig et af de hovedformålene med tinget. Det var blandt andet nede, lige nede på domkirkepladsen, at man ligesom blev enige om at sige, vi vil ikke støtte Christian den anden mere som konge, og det var ligesom det, der startede også Grevens Fejde og Skipper Clement og alt det her. Så det var blandt andet det. Det var et politisk mødested. Men i den sidste halvdel af 1500-tallet, så blev det også et festligt mødested for Frederik den anden, den gode konge, måske også lidt for at komme i adelens gunst. Så han skænkede dem et forsamlingshus, eller adelshuset, som det blev kaldt i folkemunde, nede på... Jeg går tilbage og kigge her. I huset herovre,
som lå lige over for domkirken, men som altså ikke findes mere efter, efter branden. Det var den tidligere katolske bispegård, men efter reformationen, så var der jo ikke nogen katolsk bisp, der skulle bo der. Så kunne det sagtens tjene som domhus og som adelshus. Så de mødtes der og fik ordnet deres pengesager, og så holdt de fest bagefter. Og det var altså nogle vilde fester. Der er blandt andet beskrevet, hvordan ikke mindre end 300 heste er opstaldet i gårdene omkring adelshuset. Det siger måske lidt om, hvor mange mennesker der var. Det var noget af et tilløbsstykke, og man ville helst ikke gå glip af det. Det var også rigtig godt at holde sit bryllup her. Det var også rigtig godt at blive begravet, for det kunne man blive begravet inde i domkirken, og så kunne folk gå over og få gravøl bagefter over i adelshuset. Og så vidste alle i hvert fald, at man var død. Og så var man jo et navn. Så det var faktisk ikke ualmindeligt, at folk de udskød deres begravelser i flere måneder. Eller formentlig været deres familiemedlemmer, der har udskudt den. Der var en dag engang på grund af svenske krigene, at det ikke lige var muligt at holde snapsting, hvor der faktisk ikke har landet år. For der var en, der død, til hun faktisk blev begravet. For det var altså virkelig vigtigt, at det blev på snapstinget, hvor de så har opholdt sig i mellemtiden. Det forlyder det ikke rigtig noget om, men forhåbentlig et koldt sted, tænker jeg. ja, det kan også være. I hvert fald så var det altså vigtigt, at det blev på snapstinget, så man ligesom fik den her opmærksomhed. Og der hørte en virkelig drukkultur til. Vi kender alle sammen ordet gravøl. Gravøl i den her forstand, det var altså virkelig øl. Eske Brock til Gammel Estrup, sådan en rimelig kendt navn. Han skriver i sin dagbog i 1608, efter han har været til gravøl på snapstinget, sætter han tre store fede krydser. Og en nærmere granskning af dagbogen, den vil afsløre, at tre store fede krydser er lige med en rus af højeste rangklasse. Så han har hygget sig. Det har været rigtig godt. Og i øvrigt, hvis man udeblev fra de her årlige adelsmøder, så var bøden for udeblivelse, det var en tynde god jysk med. Fordi de andre, de skulle da i hvert fald ikke bøde for, at man ikke var der. Men beruselse, som vi jo ved, det fører jo til konflikter og til klammeri. Og nogle gange, så ender det ikke helt så godt. Og det var altså også tilfældet af og til på snapstinget. Sjovt nok, oftest blandt adelen, i hvert fald af det, vi har dokumenteret. I 1606, der var Otte Skram, han var til bryllup nede i Adelsgården. Da han så skulle hjem, han skulle fra ned fra Adelshuset op af Nytorvsgyde, op på Nytorv, han skulle op og se lidt på markedet. Så kommer han i klammeri med Torningpræsten Erik Sørensen, som skulle den anden vej. Og han var efter sigende en lidt stor fyr. Så han fyldte lidt meget i gyden, og han gad altså ikke lige at gå til side, fordi der kom en eller anden ung adelsknøs, der skulle forbi. Men det ville Otte Skram ikke finde sig i, så han trak sin kåre. Der var bare lige det, at præsten var stærkere end ham. Så præsten han tog kåren fra ham og stak ham. Så han døde. Ja, så kan man lære, at hovmod det står for fald, og den kære præst. Rygtet vil vide, at han skyndte sig ud af landet og gik i svensk krigstjeneste. Det var nemlig sådan, at på det her tidspunkt, der var det sådan lidt moselovene, der herskede, så et liv for et liv, og det var forbudt at duellere. Godt nok på det her tidspunkt kun på pistoler. Kåre var ganske okay, men overlevede man sin duel, så kunne man godt regne med en dødsstraf. Så ja, svensk krigstjeneste, det var måske meget godt. Og det kunne godt se noget ud af sådan her. Om de herrer har været så fint klædt, det tør jeg ikke helt udtale mig om. Men I kan se, det er drabeligt med sådan en kåre, og dem gik alle jo i øvrigt rundt med enten en pyntekåre eller en rigtig kåre, hvis man var adelig og hvis man var en mand. Men der er flere eksempler på de her dueller. For i 1674, der ser vi en noget mere drabelig duel, eftersom der er flere, der dør. I 1643 er det i mellemtiden blevet forbudt at duellere på kåre. Men i 1674, ligeledes i Nytorvsgyde, der lå tilfældigvis en beværtning